Ja, du. Oh! Ein Trapterhammer! Dennis, das ist ein Hammer. Ah, ja, Edskamba. Wenn ihr einen Trap habt. Okay, Hessim, da. Komm hin. Jumper. Ja. Ja. Okay, yes, yes, yeah, join the line. Okay. Yeah, it's good to damn. Yeah, man, then you come with the little squad. I'm after the. No, come on, yes, please, just do the squad, just please, have him. Ground. Okay, wenn die jetzt gut spielen, dann. Wenn. Ahmed, Ahmed. Ja, ja, öfter dann herunter. Er kämpft für Ahmed Killer Pro. Fuck dir mal, schau, Hammel. Nicht wie Ahmed. Aber Hammel hat ihn gut. Ja, og så var han blevet sur. Lige nu er han sur. Ja, han gik ud af partiet. Jeg ved det ikke, vi grinte af ham derfor. Ja, det var meget sjovt. Ja. Playground, jo jo, efter, jeg skal lige spille med Ahmed. Ja, vent, jeg skal lige spille med mig efter hans mission, skulle godt være med. Har mødet. Ja, så er det godt. Jeg elsker det der. Okay. Jeg kan ikke join dig. Okay, vi skal. Jeg kan ikke join dig. Lige pludselig har man dræber ham så mange gange. Jeg elsker det. Jeg skal finde grimme skin. Det der er det grimme. Dennis, Dennis, jeg kan huske dig mig, og jeg lavede sjov med en rigtig nubi i solo. Ja, og så var det mig og Ingen. Okay, vent lige. Mig elsker bare nuber. Nuber, de er bare det sjoveste, de er. Her kommer bare hakker ham ud. Og Mohammed gør, han bliver hurtigt sur, hvis man griner af ham. Ligesom dig og Ahmed, ikke? Dig og Ahmed, I griner af mig, jeg bliver ikke engang ikke sur. Ahmed, det er lige med det samme. Ahmed, jeg kan ikke lide at lave sjov. Og jeg sværger, det der bare var sjov. Jeg skal putte det der på YouTube, han flipper ud. Skal jeg? Hvad synes du, skal jeg? Hvad? Synes du skal jeg lægge den på YouTube? Okay. Jeg skal nok skal jeg klippe det.
Okay, erklär mal. Hammer, mal. Wo denn er wie? Na, das ist ein Ende war. Na, der hinter war. Okay, erst eine Runde, ich kann nicht 7 Minuten. Okay, geh'n po, YouTube. Ja, vielen Dank, Gönn! Hallo, Gönn! Das Geld ist, sie wollen das Geld. Aber wir haben nichts über Pommerhammel. Okay, aber am jetzt. Hör, du schaust an dieser Brot, die wir dort haben, Mutes. Ja. Så bare abonnere min kanal, så kan du bare se alle videoerne. Okay, jeg skal nok vise dig det. Flækker du af grin, når du ser det? Jeg har ligget YouTube-gangen. Dennis, du må indrømme, det er virkelig sjovt. Ja, yes, det er det sjoveste, jeg kender. Dennis, husk dig. Mig og Inda og Hamza, vi spillede Black Bones. Efter den her runde, Hamza, jeg skal lige klippe det, okay? Ahmed, efter den her runde, så lægger jeg lige det der på YouTube. Ja. Og Dennis, hvad er mig, ikke? Det var en noob, en gang til min ven, der hedder Hamza. Han er så god, men han døde ikke helt noob. Ja, yeah. Faktisk Hammed i går. Hvad tror du, han ser? Jeg synes, du siger til ham, se min kanal, Hammed. Og så når han ser, at den der noob dræber ham, hvad gør han så? Men jeg skal lægge det der på YouTube, mand. Han dræber det nok. Men han det ved jeg. Ja. En skar, man kan få en orange skar, man skal købe den. 300 jern. 375 jern. Mig er flækket af grin. Dennis, jeg er stadig med jer. Skriv til mig, når du er klar. Jeg kigger bare. Det kan alligevel ikke noget ind til zonen, Dennis. Hvad? Kommer jeg bare lige det? Skal vi ikke lige det her? Jo, ja. Okay, vi lige for det. Okay, jeg skal lige klippe det der. Fuck, det var sjovt, okay. Det der. Nej, Dennis, gør det efter. Nej, kom nu bare lidt hurtigt. Okay, vent lige, jeg klipper lige.